Ice. Hvordan kommer til det her? Det så? Hvad tror I, det er? En eller anden form for gammel tæller. Den er ret billig. Den koster kun en 10'er. Kunne vi godt. Skal vi Skal vi købe den? Ja. Jo. Lad os gøre det. Den er ret fed. Så er den også ret billig egentlig. Men hvad kan det være? Jeg ved ikke. Hvordan tror I, den virker? Det ligner lidt et solur. Der er bare ikke rigtig nogen skygge til den lige nu. Det kan være, at vi kunne skabe en. Hvis vi får en smule lys. Ej, det er lidt spændende. Prøv at se skyggen. Hvor er vi henne? Det er ikke samme sted derinde. Tager du med? Ja, det skal da ikke være en vækst der. Ja. Så det går gennem det her, det er bare... Skal vi ellers have lidt gammel ud? Ja, det er gammel arkitektur, men lidt bygget. Guys, tror I, vi kan rejse i tid? Hvordan kom vi så tilbage?